Hej YouTube. I dag vil jeg vise ikke jeg, men jer, nye Snapchat til 2.0 opdatering. I 2.0 opdateringen, der er der lavet tæpper, som man kan se. Det gør I ved at tage to sammenfarvede uld, for eksempel. Hvis I vil have rødt tæppe, tager I 2 rødt uld, sætter siden af hinanden, så får I 3 tæpper, og dem ligger I simpelthen bare på jorden. Så er der kulblokke. De ser sådan ud, og sådan bygger man dem. Det er rimelig realistisk. Så er der heste, for eksempel, og dem kan man give ammo. Den her, en creeper, nå. Den her har jeg givet diamond ammo på. Se, nu skal jeg lige komme så ud og ride. Så er man ude at ride. Og som I kan se, så hvis man holder mellemrumstasten inde, hvis I kigger der, hvor XP-barren normalt er, så kan du se, hvor højt du kommer til at hoppe. Jo længere op den er, ligesom det her, bam, det var simpelthen det højeste, der fandtes. Det har jeg aldrig prøvet før. Og igen. Men sådan hopper I ved at holde den nede. Og så gælder det ellers bare om at ride rundt. Altså man kan finde heste, de står forskellige steder i verden. Jeg har ikke fundet en endnu selv. Ikke fordi jeg har let efter en, men ja, de er bare sådan steder i verden. Nå, jeg går lige hen og sætter den her på plads igen. Du skal se fast. Det der og det der. Down. Og sådan der. Se. Så er der kommet æsler også. Sådan en. Dem kan du sætte. Gå lige væk. Når du har sat en sadel på, så kan du bare tage 2 kister i din hånd, hvis du har lavet dem. For eksempel. Sådan. Nu tager jeg bare lige en. Så højreklikker du på den med kisten i hånden, og så får den kiste på. Og så har den simpelthen en inventory. Så jeg har puttet lidt forskellige ind i den. Så har den simpelthen en inventory, hvor du kan putte ting ind i. Så hvis du ikke har plads i din inventory, skal ud og rejse, så kan du bruge dit æsel til det. Det er meget klogt. Så den her, den har jeg ikke givet sadel på endnu, så den styrer simpelthen ikke. Den har jernarmor kun. Men når den ikke har nogen sadel på, så kan du ikke styre den. Så du skal huske at putte sadel på. Guldarmor. Så er der kommet farvede clayblocks. Jeg har ikke lige taget dem alle, men ja, det gad jeg ikke. Det er simpelthen bare farvet clay. Det var sådan. Så kan jeg lige kigge, om der var mere. Så synes jeg nemlig ikke. Her, der kan I se alle farverne. Der er clayblocks. Tæpper. Redstone er der ikke kommet noget nyt i. Heller ikke transport. Diverse. Armoren. Trækul. Fået ny farve. Eller ikke ny farve. Det ser net ud, så det ikke ligner helt normalt kul nu. Nu er det simpelthen. Nu har det fået prikker. Og fået en rimelig mærkelig form. Synes jeg. Og så kan du se her. Diamantsværd. 7 plus attack damage. Så hvis du, så kan du se, hvor meget din våben skader. Og så for eksempel nu. Det viser jeg lige om lidt. Name tags og sådan noget. Du kan også se det her med sådan nogle ting også der. Og så hvis du, det er i kreativ inventory, eller når du bare har ting at se. Så hvis, hvad skal vi tage? Et hegn. Dekorationsblokke. Diamantmalm. Byggeblokke. Håndtag. Rødsten. Så de har simpelthen fået, det ser ud som om, det ser ikke ud som om, de har fået set sådan, så man kan se, hvad det er indenunder. Jeg tænkte, det er også meget fint. Og så, ja, jeg tror ikke, der er rigtigt, der kommer med i den nye opdatering. Jeg tror bare, det var det, YouTube. Men jeg kan godt lige prøve at rydde ud og finde en hest. Kom her. For det her, det er nemlig min yndlings. Det tager lang at finde en hest. Jeg er utålmodig.
Kom så. Så rider vi mod vesten. Selvom jeg ikke ved, hvor vi rider mod. Vi rider mod øst, nord, øst, vest. Der, vi rider mod vest. Vi skal finde en hest i vest. Eller et æsel, for den sags skyld. Og det kan godt være, at i nogle videoer på YouTube til den nye opdatering har set, at der findes farvet glas. Men det gør der altså ikke. Og jeg har sikkert også set i en eller anden Littlewood eller sådan noget. Der har jeg opfundet et eller andet, der hedder en Pink Wither. Det er også fake. Der, jeg tror, jeg så det. Jo, der er et æsel. Goddag, æsel. Så kan jeg lige se, hvordan man tæmmer det. Du tager simpelthen bare og højreklikker på det. Så smider det dig af. Højreklikker. Og så gælder det bare om at få tæmmet det. Det tager rimelig lang tid nogle gange. Nu skal jeg lige se. Sådan der. Så er den forelsket i mig. Så smider den mig ikke af mere. Eller forelsket. Den kan godt lide mig. Så kan jeg lige se. Som jeg sagde. Det med kister. Og så skal den også lige have en sæde. Hvor er du henne? Der. Sådan. Og så højreklikker du bare med en kiste. Og så får den kiste på sig. Det er rimelig fedt. Og for at kigge i dens inventory, er det bare det samme som at kigge i din egen. Men du kan ikke kigge i din egen inventory, mens du er på en hest. Eller jo, det kan du. Du kan bare se den. Så det er faktisk rimelig dumt sagt af mig. Nå. Jeg tror, det var det. Så ses YouTube. Bye!